Hej, jeg hedder Osvald. Og jeg hedder Bertram. Er det spildag? Ja, det er. Spildag. Så tager vi spildag. Og så har jeg web på Web TV nu. Ikke bare sådan. Og i dag skal vi teste spil på U8 og Miniklip. Og så kan I derhjemme stemme på, De kan stemme på de to spil, som jeg også tester. Og så kan vi se, hvilken spil der er bedst. Og så kan vi sige, hvis I sidder en eller anden dag og keder jer, så kan I spille det spil. Og så kan I også lige se, hvordan det her virker. Hvordan det her Lego-spil, der står over på sofaen, hvis jeg lige gider pege på det med kameraet. Og nu har vi noget smart. Vi har nemlig slået computeren til tv'et. Og nu skal Bertram få lov til at vælge et spil og spille det og teste det. Så take it away, Bertram. Og imens Bertram lige finder et spil, kan vi lige underholde lidt. Bertram, du siger bare noget, du kan. Og han har fået et spil. Og Bertram har fundet et spil, og det er et fodboldspil. Og det gælder om at skyde i mål på et frispark. Og Bertram han sidder og gør sig klar, finder en vinkel og sender bolden ind. Og Bertram scorer. Og han tager den derfra, og så skyder han. Det er så godt det der. Og han er klar, og han vælger igen. Ind her. Og boom. Og han tager, og han skyder. Han ramte desværre ikke. No go. Desværre Bertram. Vi tager bare 2 gange mere. Og han skyder. Kom igen. Kom så, Bertram. Du kan godt. Kom så, Bertram. Bertram. Og det var det sidste, Bertram. Så han scorer på det sidste mål. Og det var altså det sidste mål her. Ja. Og nu skal vi tilbage. Og nu skal vi teste spillene på Miniklip. Og jeg er god til det der spil. Og jeg kender et spil, som hedder Flowrunner 2. Og det er rigtig sjovt. Det gælder om, at der er et rumvæsen, eller sådan en kattemenneske, der skal hoppe. For snige eller sådan noget. Snige eller sådan noget. Så det prøver jeg lige at teste. Og vi kan prøve, hvor han skal hoppe med lava. Spændende. Og så siger vi play. Klar? Og op her. Og igen. Jeg er ikke så god til det, men I må bedømme, hvad der er sjovest. Eller hvad jeg synes, der er sjovt. Se, jeg er ikke så god til det, men prøv lige en gang til, og så... Så ser vi også, at han klarer det bedre. Ja, så kan man se, at han klarer det bedre. Og så kan vi lige sige back to menu, og så tager vi lige, så jeg gør det på slim. Totalt usikkert, mand. Hvem tror du har lavet det der slim? Det ved jeg ikke. Det er sikkert dig for din næse. Fik I den? Og kan I se, det gælder bare om at trykke på spacebar. Og så kommer lige surfboard, hvis du er nede ved et uheld. Og tak. Og så slår vi lige til. Chicken away! Kom nu for Chicken away. Så gør jeg det. Okay, og det var det. Det var så det er spiltesten. Og husk, at I kan stemme på det. Og så afgør vi seertallet i næste jubilæus. Men nu skal Jora komme ind. Og så skal jeg nemlig forklare, hvad det her Lego-spil går ud på. Bare sådan en oplysning for Lego-spil. For Lego-spil er det nyeste. Så det. Se. Her er der et Lego-spil, som I kan se. Og så er der en masse bitte små figurer. Og det er det, man er så de der små figurer. Så gælder det som at nå op til dragen. Og det gør man via et terning. Hvis man slår sådan en der, så må man trykke 3 felter op. Og hvis man slår sådan en der, så kan man enten vælge enten at bruge dem her og rykke rundt på dem, så andre ikke kan komme forbi. Eller bruge den her sådan.
For eksempel, hvis nu der er en, der står ved et hul der, det kan jeg ikke se så godt, eller der, så kan du stikke den igennem, så de bliver nødt til at starte hele vejen forfra. Og så gælder det bare om at komme op til dragen og hidkalde den. Og det var ligesom det der sådan, ligesom spil. Ja, ligesom spillet Lego-spil. Ja, ligesom. Og er I klar til undertekster om 3, 2, 1? Værsgo!